julekalenderen Lummer Vinter. Den 4. december. Rigmandens regnvåde drøm, den medarbejderløse fabrik. Det regner uophørligt i nabobyerne Hipstrup og Folkerup, også her i december, hvor der er alt andet end hvid puder på juletræet foran stationen. Det store grantræ står frisk, og uden dryssende nåle, så var det stadig plantet med rødder i storskoven bag Langesø. Den eneste bekymring er, hvordan regnen har genblødt lyskæden i en sådan grad, at der går elektrisk overgang i lortet. Det er en lummer vinter, men det er ikke alt, der er lort herude på landet. Slet ikke den andegylde, der forpestede afløbsvandet fra den store farm sidste jul, indtil økosocialister og veganere lukkede ænderne ud i friheden inden slagtningen. Det er blevet nye tider. Det bliver en lummer vinter, for under sneen forstummer de dumme klummer, der tænder som mundtunger, forhindrer det unge under, der glemter, hvad det jeg siger. Er det mærkeligt, at jeg mærker, det skriger? For det er forfærdeligt, at vi færdes på stier. Ved de bjerg, vi bestiger, er et bjerg, tiger, tigers kamp for værdier. Så jeg siger, jeg siger, det bliver en lummer vinter. For under sneen forstummer de dumme klummer, der tænder som mundtunger, forhindrer det unge under, der glimter, hvad er det, jeg siger? Men er det mærkeligt, at jeg mærker, det skriger? For det er forfærdeligt, at vi færdes på stier. Ved de bjerg, vi bestiger, er et bjerg, tiger, tigers kamp for værdier. Så jeg siger, det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter. Hvis man var gammel nok og har en vis basisviden om billedkunst, så kunne motivet godt ligne noget for guldhænder. To mænd på vandretur i udkanten af det idylliske Folkerup. To modne mænd. Den ene veltrimmet i sit jagtdress og grønne støvler. Kun det grå hår under oldskældskasketten afslører af den, så ung er han heller ikke. Og så er der den ældre herre på hans højre side. Kort og skridt, og derfor måske en lidt nervøst trippende gangart for at følge lidt med. Lidt foroverbøjet og med en voksende måne i den grå, udklippede hårpragt. Men ind i baggrunden af dette senromantiske motiv i den grå december eftermiddag kommer bygningsværket, som trækker os frem til nutiden. Uendelige flader af glas og aluminium. Det gigantiske væksthus for planter, som indtil for få år siden var et signal om noget kriminelt. Cannabis sativa hedder planten med det lykkebringende topskud. Hamp, sagde man i tidligere tider om den vækst, der både kan bruges til at fremstille reb, beklædningsstoffer og så den euforiserende cannabis, som siden 60'erne kaldet hash. Men det her er begyndelsen til en iværksætters nye livsværk. Direktør Birger Bentsen, stifteren, ejeren og direktøren for Cannabis Holding AS, er på dialogtur med sin pedel og efterhånden gode bekendt, Kasper Grumvand. De to herrer har forskellige succesrater i deres karriere. Bentsen er den evige opadgående sol. Grumvand har været fornedadgående i de sidste mange år. Han var lige nået toppen som chef i en del af landets største medievirksomheder, da opturen sluttede med en temmelig ufrivillig fratrædelsesordning. Falleret konsulent, taxachauffør og amatørdigter, og indtil sidste år skolebuschauffør. Lige indtil kommunen udliciterede skolekørslen til et dumpingselskab ved navn Flex Logic. De ansatte får faktisk kun løn, når hjulene på bussen kører. Kasper Grumvand elskede at fortælle historien om den omvendte dannelsesrejse, og gjorde det for få år tilbage i et utal af foredrag rundt om i landet. Nu er også den idé lukket og slukket, og han havde søgt tilflugt i pensionsalderen. Men så kom tilbuddet fra Birger Bentsen om pedeljobbet på hamfabrikken. Den fallerede chef skulle gå succesinvestoren til hånde. Først og sidst rapporterer tilbage til direktøren om snak og stemninger. En kastreret konsulent i løvens hule. Bentsen kaldte det for værdibaseret medarbejder efterretning.
De to herrer sætter sig på den overdækkede egetræsbænk foran væksthuset. En af de få reminiscenser fra den kollapsede Anne Farm. Det blåhvide lys fra lamperne bag glasset får den gennemrenoverede fabrik til at fremstå som en gigantisk kunstinstallation. Men sandheden er mere jordnær. At få cannabisplanterne til at vokse hurtigt og få topskuddene til at producere det nye hit i den alternative smertestillende medicin. Du er Grumvand. Jeg har fået en vision. En idé, som jeg vil høre din mening om. Bjørn Bensen var ikke ved det brist i retoriske spørgsmål. Han brugte ikke den forlærede topchef i medieverdenen til at søge gode råd. Direktøren kunne bedst lide at tale til et levende menneske. Jeg har sgu lært dig noget af det der med ikke at frose og tage vare på ressourcerne. Noget med ikke at opbygge helvedes indviklede hierarki og styring gennem hårde og mellemledere, opbygge HR-afdelinger og alt det der omkostningstunge bureaukrati. Bæredygtigt management. Ved du hvad? Jeg har et mål. Om et års tid er du min eneste medarbejder, Grumvand. På deltid. Hvis du ikke gider fuldtid. Kasper kigger på direktøren uden at forstå en skid. Og det var sådan set også lidt gyldigt. Han skal jo bare lytte. Det er jo det, der er jobbet. Jeg vil opbygge den medarbejderløse fabrik, ligesom de gør det i detailhandlen og i taxabranchen. Gartner og løsarbejdere, topskudsamlere, sikkerhedsfolk, laboratoriefolk, ingeniører, stjerner og vandbærere. De skal ikke være ansatte hos mig. De skal være underleverandører. De skal have friheden, som Petrine Vermut agiterer på så flot i politik og på min Folkerup Familiehøjskole. En kort spørgetid for pedellen. Bjørn Bensen havde gennem årene vendet sig modvilligt til, at der kunne være andre resonemanger end hans egne. Jamen, hvad så med de ansatte? Hvad med fagforeningerne? Nu var Bensen virkelig varm. Varm af begejstring. Jamen, hør nu her, Grumvand. For det første kommer de fleste medarbejdere fra Hviderusland og Rumænien. Og den løn, jeg giver dem, den er jo fyrstelig i forhold til vilkårene derhjemme. Og for det andet, så skal underleverandørerne jo være selvstændige. Ikke lønslaver for helvede. De skal have deres egne firmaer. Og så kan fagforeningerne jo heller ikke blande sig. Han klaskede pedellen på skulderen, så den gamle var ved at falde ned fra bænken. Og så fortsatte direktøren med lidt lavere stemme, men i stigende ekstase. Jeg har allerede forberedt arbejdernes overgang til selvstændighed. Noget, der passer til deres kultur. Jeg har registreret en række selskaber, som de kan købe og lease eller låne i mit nye selskab. Green Weed Finance. Og hør nu her. Nikolaj ABS. Igor ABS. Majhata ABS. Michal ABS. Kan du se det for dig? De rejser til Danmark som løsarbejder, og de vender hjem som direktører for deres egne firmaer. Og så har jeg en fordel. Jeg slipper for alt det der pissepapir med personale. Det er også gammeldags. Det er overstået. Det her er frit og rationelt. Grumvand havde for længst sluppet sine egne meninger. Han tænkte mest på at give direktøren råd, så chefen ikke vade ud i nye problemer med offentligheden. Men jeg hørte, du sagde noget med bæredygtig. Måske skulle du være en lille smule forsigtig med det udtryk. Det her har jo strengt taget hverken noget med klima eller bæredygtighed at gøre. Sludder, Grumvand. Det er sgu ikke økosocialisterne, der har patent på grønne ord. Det monopol, det har storebønderne brugt for længst. Du ved, bæredygtigt landbrug, det er det, de kalder sig. Og det er sgu ikke holdt op med hverken kunstgødning, plantegift eller medicin. Direktøren grinede, så det rungede i regnen under halvtaget. Bedellen havde lært at grine med. Det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter. Lyt med i morgen til næste afsnit af julekalenderen Lummer Vinter. Musikken til Lummer Vinter er skrevet, komponeret og sunget af Sebastian Brønum. Det bliver en lummer vinter. Det bliver en lummer vinter.